Renæssancen. Renæssancen er perioden fra det 14. til det 17. århundrede og betragtes som broen mellem middelalderen og den moderne tid. Det begyndte som en kulturel bevægelse i Italien i det sene middelalder og bredte sig til resten af Europa. Som en kulturel bevægelse omfattede den opblomstring af latin og folkesprogslitteratur fra det 14. århundrede samt opblomstring i kunst og kunstneriske teknikker, inspireret af den antikke tidsperiode. Det betød genoplysning af læring baseret på klassiske kilder, udvikling af lineære perspektiver og andre teknikker til at give mere naturlig realitet i maleri og skulpturer. Renæssancen var inspireret af antikken, som var fra 750 før Kristi fødsel til 500 efter Kristi fødsel. Og for de lærte i renæssancen var antikken en blomstrende tid, hvor blandt andet videnskab, filosofi, litteratur, demokrati, kunst og politik sat i fokus som stor inspirationskilde til kunstnere i renæssancen, og de har for stor interesse i mennesket og dens anatomi også. Den senere europæiske renæssance fra den 16. til 1700 var et opgør mod den oprindelige renæssance, og havde ikke gennemførelse som mål, men kunne ligesom overgå. Ideen var, at man inden for kunsten forsøgte at tage ved lære af antikkens fremgangsmåde, men ikke efterligne dens værker, altså skabe noget originalt, men med inspiration i antikken. Idealet for den nye kunst var ikke antikkens naturalisation, men en virkelighedsfiktion skabt af kunstneren. Michelangelo var en italiensk skulptor, maler, arkitekt og poet i højrenæssancen. Han var en indflydelse på udviklingen af den vestlige verdens kunst, og Michelangelo var betragtet som den bedste levende kunstner i hans tid, og senere omtalt som en af de bedste kunstnere nogensinde. Michelangelo blev trænet af kunstner der hed Domenico Ghirlandaio. Et år efter blev han opdaget af Lorenzo di Medici, som tilbød ham at bo i hans hus, hvor han blev lært af Bartoldi di Giovanni. Lorenzo omgangskreds af lærte mænd havde en påvirkning på Michelangelos kunst gennem politik og filosofi. Hans ydelse største værk var hans status. Det er også det, han er blevet mest kendt. David er en marmorstatue af kong David, som var den anden konge i Israel efter Saul. Han var anset for at være den mægtigste konge i Israel, og han er også en af de mest kendte personer i Det Gamle Testamente. Han regerede over Israel i 40 år, fra omkring 1000 år før Kristi fødsel og 40 år frem. Jøderne betragtede ham dengang og også i dag som den ideelle konge. Man siger, at Jesus er Davids slægt, og derfor kaldes Jesus også Davids søn. Statuen er udformet i perioden 1501 til 1504. Statuen forestiller David lige inden hans umulige kamp mod Goliat, fordi David var den betydningsfulde og anerkendte konge. Lagde Michelangelo meget vægt på at gøre skulpturen meget stor og mægtig, udover den står placeret på en høj sten, er statuen også over 5 meter høj, hvilket for os tilskuere får ham til at fremstå mægtig. Han udstråler selvsikkerhed, han er en ung, flot mand. Han var et skønhedssymbol og blev i den tid anset for den ideelle mand. Ligesom den bibelske fortælling står han med sin slynge i den venstre hånd og sten i den anden. Det var vigtigt for Michelangelo at lægge vægt på Davids værdighed, og derfor, selvom at han er nøgen, skal skulpturen ikke anses seksuel, som kan ses på hans kønsdel, som han med vilje har lavet lille. Fokus er derimod på det unge renæssancemenneske, der har personlighed og bevidsthed, en person med selvstændig identitet. David er et ægte skønhedssymbol, udseendsmæssigt, men ligeledes rent intellektuelt. Hvis man kigger på Davids stilling, så står han i kontrapost, hvilket vil sige, at han lægger vægten mest på det ene ben. De bløde linjer i skulpturen får den til at se ud, som om den er harmonisk, selvom den har en vis aggressivitet over sig. Formen den er rund og massiv, og han virker til at være meget stærk, også fordi han er så stor. Kroppen den er nøgen for at skille det naturlige menneske, markeret med muskulatur med naturlige proportioner, men stadig velproportioneret. Derudover ses også pulserende blodårer på hans hænder. Og hvis man kigger på selve kroppen i forhold til kropsdelen i forhold til hinanden, så er hans højre hånd og hoved en smule overproportioneret i forhold til resten af kroppen, hvilket er Michelangelos tanke var med det, at fordi at David også bliver kaldt strong arm, så hans højre hånd større, som er hans kastearm, og hans hoved er større for at indikere, at han vandt med sit intellekt.
Og også det her med intellekt frem for rå styrke. Kan man se ved det, at han ikke er overproportioneret i muskulaturen. Derudover mener nogen også, at grunden til, at hænderne i hvert fald var større, eller hånden var større, var for, at man bedre kunne se den nedefra. Ja. Hans ansigt, det er meget markeret, med detaljer specielt omkring øjnene, og i det han kigger til siden, så han udstråler den her aggressivitet. Og hans udspillede næsebor og hans rynkede pande og hans skuende blik mod fjenden indikerer ligesom, at han er meget klar, han er klar til kamp. Men stadigvæk så har han en fattighed og en ro over sig og en selvsikkerhed i hans afslappede stilling. Kroppens forskellige dele, de er skævt fordelt omkring en lodret akse, så bøjning af det ene ben, det forplanter sig ned gennem kroppen og modsvarer sig en bøjning i den modsatte skulder, som det er ved kontrapost. Og man kan se, at der ligesom er en form for S i hans måde at stå på med hans mave. Davidskulpturen blev lavet i perioden, hvor Firenze var troet af de omkringliggende stater, såvel som paven. Skulpturens symbolske betydning ses i historien om David og Goliat. Firenze ansås i denne sammenhæng for umiddelbart at være lige så forsvarsløs som David på forhånd synes at være. Dette viste sig dog i kampens side at forholde sig helt anderledes. På den måde gav de indbyggerne håb om moralsk oprustning. Derfor blev statuen opstillet foran rådhuset i Firenze, netop som et symbol på selvstændighed og på kampen mod indre og ydre fjender. I renæssancen kom mennesket i centrum både som fysisk og åndeligt individ. Den stigende interesse for individet medførte blandt andet en større interesse for menneskets fysiske opbygning, og man begyndte i højere grad at dissekere menneskekroppe for at få en bedre forståelse af den menneskelige anatomi. Fokus på det rene ideelle menneske og storhed i mennesket og menneskekroppen. Som også ses ved skulptur. Skyggerne er primært skabt ved at forme overgangen, f.eks. ved at armene går ind over kroppen, i det skulpturen i forvejen er meget lys. Medvirker det til, at skulpturen ser guddommelig ud. Det passer godt til Michelangelos hensigt med skulpturen, hvilket skal forestille at være David fra det gamle testamente, og derfor han allerede har besejret Goliat. Og skulpturen, kan man klart se, er inspireret af den højklassiske tid i det antikke Grækenland, og den søgte ligesom også at skildre det ideelle menneske, eller i hvert fald Michelangelos bud på det. Kroppen, den er jo også ligeledes, som det ses ved Ratio-statuen i højklassisk tid, og også for højklassisk tid, at der er blevet dele af kroppen, som er blevet overproportioneret, eller ikke som ved Ratio-statuen, men der er bare ting, der er blevet fjernet, men der er i hvert fald blevet, ændret på visse ting ved menneskekroppen, som ikke er muligt normalt. Skulpturen, den er også meget naturalistisk, udover de ting. Ellers med muskulaturen, den er meget, hvad skal det hedde? Ja, og som der også kan ses på billederne her, kan man også se på muskler, eller kan man se de forskellige ting, der bliver gjort ved Rialto-statuen eksempelvis, hvor at kokosbenet nede ved enden af ryggen er blevet fjernet, for at få den til at få den længere linje ned gennem ryggen. Og så også randen imellem brystkassen, og så muskulaturen på ryggen også. Derudover så er de begge to små kønsdele, fordi det som sagt ikke er noget seksuelt, der skal tænkes i skulpturen.